Hey, der er en 656 her, og jeg skal tegne. Jeg er pisse dårlig til det. Ja, det gør jeg. Se lige, jeg er carplayer. Ja, carplayer og dem, der også har været her i den sidste video. I wanna play games. Ja, jeg gider sgu ikke begynde at sige alle navnene igen. Nå, jeg skal lige lave nogle ben. Okay, jeg er Kan man se, når du bygger det der? pisse dårligt, ja. Pisse det der lort. Det er ikke lækkert. Jeg er pissegod til at tegne på papir. Jeg skal starte. Nej, det kan du. Du har startet. Ja, okay, så kan du godt få lov. Hvad laver du? Nej, Øj Mike, hvor du lærer dig jeg er tegne? optaget det her. Hvor du lærer dig tegne henne? Ja! Hvor du lærer dig tegne henne? Okay, så skal jeg have den her bue her. Total Bob klassiker. Okay, jeg ved godt, de ikke blev så pænt, de her ben. Om 3 timer. Jamen dog, jeg er virkelig bare dårlig. Jeg tror, du laver noget. Jeg skal så den der, og så skal jeg bruge den der. Så, Jeg tror, jeg slår. Jeg tror, jeg... troll face. Du ved, om jeg kan være vågen hele tiden. Så, værsgo. Får du sgu også lidt farve. Virseværelsen, nu må du være glad, troller. Lad os så lige gå tilbage til... Mike, nu må trolleren være glad, nu har han også fået hudfarve på. Så, nu må han være pisseglad. Ja. Og foran de, han skulle lige nogle... Jeg skulle vist glemme nogle ben. Men rolig nu. Er det almindelig uge på mandag? Altså, hvis I kan se Mikes tegning, så Jamen, er det en ben? kan I tydeligt se. Ja. Bum. Jeg kommer ikke i skole. Pro. Altså. Ej, bræktest. Bang bang. Det er hvad mistanke om, jeg er allergisk over for katte. Og jeg gider ikke have frataget mine små katte. Det kan jeg ikke, synes jeg. De søde katte. Love. Nej. Ej, så prøv at se min, hvis du siger ej, nej. Så skal du sgu ikke bruge dig, vel? Altså, du kan dem... Jeg har da bare taget et eller andet billede for internettet, jo. Trollface. Det var hårdest, at gå her så Så er op der i cirka trollface. tid til 12 timer. Altså. Ej, men så begynder jeg bare på den her tegning. Jeg har 2 tegninger i gang med. Så forsvinder trætheden. Nu har jeg nemlig prøvet at sige til kroppen, at jeg ikke kunne sove nu. Perfekt. Øjne. Det er follow. Nu stopper det der. Vi skal have den lige. Okay, så skal vi nok lige lave. Ja. Okay, det der. Nej. Okay, det der. Slet. Okay, så skal jeg sgu lige zoome lidt ind, hvis jeg skal gøre det her i størrelse. Zoom. Sådan der. Jeg ved godt, der kommer en Ja, Jeg ved, hvad det her er for en slags slet. Så nu kan vi Skal der være almindelig på? det sorte op igen. Ding. Hvad er det for en video, jeg kører i? Kom. Skis. Jeg ved godt, at lige nu er Hansen ikke særlig god, fordi jeg lige fik noget forkert. Mange af de biler, der er med til
Sud. Ja. Nej. Så kommer der sgu lidt Rasmus Seebang. Nej. Jeg tror, jeg vil lægge mig til at sove om lidt. Det gør du bare. Jamen, jeg stopper optagelsen. Jeg tror ikke, det her bliver meget spændende episode. Om vi ses i tegne episode 1. Og de der volleyball. De spiller det her. Ja, men der er også volleyball spillet. Ja, men fabrikken har jo ikke ligesom fundet det. Det har vi så kan. Episode 1. Kan vi vide, at det største dyrt i historien? Så skal vi have motoren.